Men det er jo fucking let, altså. Alt svarene er, du er virkelig dårligt der, Signe. Nej. Det stinker vi til. Nej, jeg er god til at bare få en svar. Helvede. Hvor dårligt. Hvor er en idiot, mand. Ja. Prøv lige at se, hvad jeg tegner. Er du klar? Ja. Fuck, der er en idiot der. Nu ser vi og venter på, at feltet kommer kørende her. Ja, og så ser vi dem så. Der kommer de lige stille. Ja, de kommer nu, de kommer. Ja, de går rimelig stærkt nu, fordi Ja. de er på vej hen til spurten. Ja. Man kan se der i hvert fald af. Det er jo han. Hvordan gik løbet så i dag? Det gik ikke så godt. Jeg tabte. Tabte du? Jamen, det var ikke min fejl. Jo, det er fandme så. Du skal kraftedeme ikke gå og tabe, når du køber sådan en god cykel til dig. Det er kraftedeme for dårligt. Jamen, det var ikke min fejl, men kvalitet kan altså ikke købes for penge. Jo, det kaster for, ellers ville den ikke være så dyr. Jamen, den var mega dårlig. Du er dårlig. Nej, jeg er ikke. Jeg ved. Jo. Nej. Nej, hvem er du? Jeg er en god. Kom op. Ej, jeg vil hjælpe. Jeg kan godt selv. Hvad? Nej, hvor skal jeg? Hvad skal jeg gøre? Hvad var det? Det har jeg ikke træning. Og hvad er det, der gør? En ball. Og hvad er det, Det der skal gør? blive trukket ned ad trappen. Hvad? Nej. Hvorfor gjorde du det? Fordi du skal lære, at smerten ikke er der, når du cykler et langt løb. Hvorfor træner du mig op til et langt løb? Fordi jeg har set dig cykle. Og du er elendig. Ja, okay, men hvor er vi henne? Det her, det er mit hus, som du kan se. Ja. Det er min sofa. Det er min seng. Det er mit spisebord. Og det er min stol. Og det er mit køkken. Hvad er det lige, jeg skal her? Jo, du skal slå min græsplæne, og som du kan se, så er den meget skæv, og jeg gider ikke selv at slå den. Jamen, hvordan hjælper det mig? Jo, det hjælper dig med at skulle køre op ad bakker, så... Ja, okay, det giver mening. Det er for at træne din koncentrationsevne. Jeg lærer at skifte gear hurtigere. Hvordan? Ja, hvordan tror du? Nå, men hvad er det?
klar af din næste træning. Det vil hjælpe dig med, at du skal få de flasker op til dig selv hurtigere. Og hvad skal jeg gøre? Ja, hvad tror du selv? Nå, ja, okay. Du skal rense gulvet, mens du skøjter over. Hey Johan, hvad laver du her? Jeg skal ned til det cykelløb, der er hernede. Men jeg sagde til dig, at du ikke er klar. Jamen, jeg er klar til det. Jeg skal vise dig, at jeg er klar til det. Jeg vinder. Og der synes så Pelle kom kørende, og Ja, de kommer kørende, men det er ikke en ret høj fart. nej. De er garanteret meget udmattet efter en lang tur. Ja, men Johannes falder af, selvom de kører meget langsomt, og han, Ja. jeg synes, der har nogle problemer med cyklen og sådan noget. Og, Øj, han slinger! Den slinger! Øj. Det er da vildt, mand. han styrer! Åh, det gør næst. Ja, det går nu. Det må have været hårdt styrt. Og så ser man ham så her. Ja, jeg føler virkelig med ham, det gør. Ja, Det må have gjort næst. det må det. Johan, vi starter igen træning i morgen hjemme hos mig kl. 5. Okay. Kom. Vi tager en dreng. Kom så.